Hej, jeg hedder Victoria, og velkommen til min kanal. Hej alle sammen! Jeg føler det er mega lang tid siden, at jeg har siddet her og skulle filme en video, men det er fordi, at jeg har simpelthen ikke haft mulighed for det. Så derfor tænkte jeg også lige, at jeg vil komme med en lille opdatering her lige hurtigt i starten, så I ligesom kunne vide, hvorfor at jeg måske ikke har postet lige så meget, eller at jeg nok ikke måske kommer til at poste fast måske det næste par uger eller et eller andet, men det er simpelthen fordi, at jeg har mine eksamener, så derfor så er jeg ikke så meget tid til at filme, og nogle gange så bliver min computer lidt mærkelig, hvor den siger, at jeg ikke har mere plads til at redigere videoer, så derfor kan det godt være lidt svært for mig nogle gange at få filmet nogle videoer, men ja, jeg tror nogenlunde, at jeg har fikset-problemet i hvert fald nok til, at jeg kan redigere nogle flere videoer. Men ja, hvis der ikke kommer så mange, så er det altså fordi, jeg enten ikke har plads på min computer, eller fordi, at jeg har mine eksamener. Men hvis I fulgte mig på Snapchat, så vil I allerede vide, at det var derfor, at jeg ikke har haft mulighed for at lave nogle videoer. Hvis I ikke allerede følger mig på Snapchat, så skal I selvfølgelig skynde jer og tilføje mig, så I ligesom kan holde øje og også få de her opdateringer, som jeg nogle gange giver derinde på. Så det er officielt blevet sommer nu, selvom jeg faktisk sidder i lange bukser, og det regnede i går. Men det er blevet sommer, så derfor så tænkte jeg, at jeg vil lave nogle bucketlist idéer til jer. Hvis I ikke allerede ved, hvad en bucketlist er, så er det egentlig bare sådan nogle ting, man gerne vil nå i løbet af sommeren. Derfor så har jeg samlet 50 idéer til jer, som jeg tænker, at det er noget, som alle har mulighed for. Det er ikke noget, hvor det kræver, at man skal sådan rejse ud af landet. Så jeg tænker i hvert fald, at det er nogen, som alle har ret stor chance for godt at kunne. Så jeg har skrevet de her idéer ned på min computer, og så tænker jeg ellers, at jeg vil komme i gang med lige inden da, så vil jeg lige stille jer et spørgsmål. Og det spørgsmål, det er, skal I nogle steder hen i jeres ferie? Jeg skal til USA, og jeg glæder mig rigtig meget, og jeg regner også med, at jeg vil filme nogle vlogs. Så jeg har dem her på min computer, så hvis I ser, at jeg kigger ned på den eller noget, så er det altså bare derfor. Og så står de bare i totalt tilfældig rækkefølge, så ja. Men ja, jeg håber rigtig meget, at I kommer til at nyde den her video. Glem ikke at give den et like og abonnere på min kanal. Det vil gøre mig rigtig glad, og lad os komme i gang. Så den første ting, det er at prøve at hoppe af en badebro. Den anden ting, det er at prøve at snakke med helium, så man får de der sjove stemmer. Den tredje ting, det er at enten spise pizza derhjemme sammen med sine venner, eller tage ud og spise pizza. Den fjerde ting, det er at starte en YouTube-kanal. Den femte ting, det er at tage ud og plukke jordbær. Smager så godt. Den sjette ting, det er at tage i biografen og se en film, man godt kunne tænke sig at se. Den syvende ting, det er at skrive et brev til sig selv, som man så vil åbne op efter 1 år, eller 5 år, eller 10 år, så man åbner det op i fremtiden. 8. ting, det er at prøve noget nyt mad eller drikke, som man ikke har prøvet at smage før. 9. ting, det er at blive smidig, så man fx kan gå i split eller spagat. Den 10. ting, det er at ligge og sole sig enten på sin trampolin eller på et tag, hvis man har mulighed for det. Den 11. ting, det er at lave piknik sammen med sine venner i fx en skov eller på en mark. Den 12. ting, det er at lege gemmeleg i IKEA, og jeg synes bare, det lyder så sjovt, så jeg skal se så meget prøve det her. Den 13. ting, det er at flette en blomsterkrans. Hvad filmer du? En video? Ej, det ser du sød ud. Surprise! Hej! Så den 14. ting, det er at lave et brev og sende det i en flaskepost. Den 15. ting, det er at tage til en koncert eller en festival. Den 16. ting, det er at lave s'mores, og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det ligesom, hvor man tager og rester en skumfidus på sådan for eksempel et bål, og så tager man en kiks og en skumfidus og et stykke chokolade og en kiks, og så har man ligesom sådan en sandwich-agtig ting. Den 17. ting, det er at lave en sommerscrapbog, hvor man ligesom tager billeder her fra sin sommerferie og sådan noget, og så putter det ind i en bog, så man ligesom har det som sådan en mindebog, hvis man kan sige det. Den 18. ting, det er at få mavemuskler, eller i hvert fald, altså alle har mavemuskler, ikke, men sådan, så man kan se dem. 19. ting, det er at prøve en rutsjebane. 20. ting, det er at tage til stranden. 21. ting, det er at have en vandkamp, enten med vandballoner, eller vandpistoler, eller hvad man nu har. 22. ting, det er at sove i et telt, og det kan man for eksempel gøre i sin have, hvis man har en. 23. ting, det er at have en fotochallenge. 24. ting, det er at bage noget lækkert. 25. ting, det er at tage ud og tage nogle tumblerbilleder, altså sådan nogle seje, flotte, sommeragtige nogen. 26. ting, det er at gå en tur i en skov. 27. ting, det synes jeg er en mega sød ting at gøre, det er, hvor man tager og skriver en lille note, eller et lille brev, eller hvad man kan sige, og så putter man det ind i en biblioteksbog, og så sætter man den ligesom på plads på biblioteket, og så når der er nogen, der leger den her bog, så vil de åbne op og få sådan et lille sødt brev. 28. ting, det er at bade med tøj på, og det kan selvfølgelig enten være i en pool eller i havet. 29. ting, det er at tage i en trampolinpark. 30. ting, det er at have et fotoshoot, og det kan jo bare være sådan med sig selv, eller med sine søskende, eller sine venner, eller hvad man nu godt kan tænke sig at lave et fotoshoot med. 31. ting, det er at skrive et brev eller en note, og så putte det i en ballon, og så ligesom sådan sende den afsted.
32. ting, det er at tage ud og bowle. 34. ting, det er at indgravere sit navn eller initialer i et træ. 35. ting, det er at tage billeder i en fotobooth, eller de der billedautomater, hvor man ligesom får den der strimmel. Altså sådan en her, jeg ved i hvert fald, at inde på strøget i Urban Outfitters, så kan man tage billeder i sådan en fotobooth. 36. ting, det er endnu sådan en sød ting, man kan gøre, hvor man skriver en lille brev igen eller note, og så sætter man det i bilruden under en vinduesvisker. 37. ting, det er at bygge et fort. 38. ting, det er at tage ud og spise brunch, eller bare lave det herhjemme. Det kunne være mega hyggeligt at lave hjemmelavet brunch, og så invitere sådan en masse af ens venner over. 39. ting, det er at lave bål sammen med sine venner, eller sin familie, eller søskende. Nummer 40, det er at spise en hel masse lækre is. 41, det er at spille Twisters, eller bare et eller andet spil. Og hvis man så skulle spille Twisters, så kan det være mega sjovt at sådan lægge flødeskum med frugtfarve i, sådan så man ligesom det der Messi Twister, eller hvad det hedder. 42, det er at lave en sommerplayliste med al ens yndlingsmusik. 43, det er at få et tema på Instagram, hvis man ikke allerede har det. 44, det er at finde nogle DIYs, enten på YouTube eller Pinterest, eller hvor det nu er, man kan finde dem, og så prøve at lave nogle af dem. 45, det er at have sådan et hashtag, som for eksempel kunne være sådan, jeg hedder Victoria Werngren på Instagram, så kan det være sådan Victoria Werngren sommer, og så kan man ligesom lægge alle sine sommerbilleder op under det hashtag. 46, det er, at jeg læste sådan et sted, at der kommer på den 21. august, så kommer der sådan en formørkelse af solen, og det kunne være mega sejt at se det, men jeg er ikke sådan 100% sikker på, at man kan se den fra Danmark, men hvis det er, kunne det være mega sejt at se den. 47. ting, det er at prøve at zipline eller tage op i de der klatreparker, hvor man klatrer rundt i træerne med de der snore på eller sådan noget. 48, det er at lære en eller anden rap-sang udenad, så når man ligesom kommer tilbage fra sommer, så kan man sådan imponere sine venner. 49. ting, det er at give sit værelse en sommer room makeover og lave det rigtig sommerligt. Og den aller sidste ting, som er nummer 50, det er at prøve eller lære noget nyt. Det kan være sådan noget som at tegne, eller lave en flikflak, eller lære at stå på skateboard, eller et eller andet. Så det var alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, at I har nydt den, og jeg håber, at I kan bruge nogle af de her idéer til, hvis I skal lave jeres egen bucket list, eller bare til, hvad I kan lave her i sommerferien. Så glem ikke at give den her video et like, hvis I kunne lide den, og så må I selvfølgelig rigtig gerne abonnere. Det vil gøre mig mega glad, og jeg er så tæt på 200 abonnenter. Og så glem selvfølgelig ikke at følge mig på Insta og Snapchat. Og så håber jeg ellers bare, at vi ses i mine fremtidige videoer. Hej hej! Yeah!